Og så lavede han det kan lige gå rundt. Den stod nærmest stille og vendte rundt. Og så rettede op en 3-4 meter, der kom tilbage og gjorde det igen i den anden ende. Og han gjorde det simpelthen så langsomt, det så godt ud. Og lave den, en skide flot manøvre. Men man kan lave nu sætter jeg en rampe op. Hvis man kan lave den roligt, og lave den, det skal være sådan, så du nærmest dårler rundt. Der er lige eller lige klar. Ja, sætter en klar. Det var så diempiller. Der er ikke knald nok på elastikken. Altså i betragtning af, at jeg lavede knækbrød. Så ser det da vanvittigt heldigt ud. Jeg tror måske, at det her... Ja. Nu kan du ikke måle, hvor stærkt den fyren er. Hvorfor? Og der er jul på, hvor starter så ikke ud fra banen? Fordi at de duer ikke. Den er lavet knækbrød, de falder ikke. Jeg har prøvet at køre med den. De kører lige ind over en græs, sådan en lille græs, så faldt af. Nå, er der nogen, der er mod på kasten? Skal ikke råbe rundt på hinanden. Altså, Claus, når du gør det, ikke? Ligesom Hercules. Claus, når du gør det. Så holder du cirka der. Med begge hænder. Og så sætter du 5 grader opad. Det er klart lige på kasketten. Sæt fingeren lige der. Nå, hvad er det? Lige til diamantinen. Så får du klippe noget. Det er en egen ud af. Sådan der. Og så holder jeg fuldt opad ud. Men der skal være fuldt knæ på den ro. Og kaster? Jeg nikker til dig. Nej, jeg Og du skal løbe. det er fuldt knæ. Hvad? Jeg bliver fuldt knæ nu. Så løber jeg. Fuldt knæ på. Den er lavet knækbrød. Ja, super sjov. Nå, men nu har du også fået det nu på. Ja, jeg letter. Jeg kan ikke lige styre det, der kommer ned. Det er det godt i hvert fald. Jeg tænker ikke på, hvor meget jeg har, jeg kigger ned. Jeg prøver på at kigge noget. Nej, nu skal jeg jo kigge på mine rester.